Hej. Hos Jambos har vi altid været stolte af vores jordforbedringsprodukt, og har egentlig altid sagt, at det er miljørent og bæredygtigt osv. Og i år der har vi fået et symbol på netop det. Det hedder EU-blomster. Og hvad er det så helt præcist, og hvad vil det sige, og har det ændret på produktet? Nej, det har det ikke. Det er stadig samme produkt, vi har i sækken. Det er egentlig bare en sikring til, at det er naturligt gødet, det begrænser vand- og jordforbrug, og så er det mindsker det miljøbelastning. Råvaremateriale, det får vi fra hesten af. Så er det blandet en lille smule halm, og det får vi i store mængder fra vores rideskoler af rundt omkring. Herefter så gennemgår hestemøget en ret omfangende komposteringsproces. Og det får vi hjælp af med vores kompostmaskine, som ildrer komposten og egentlig sørger for, at det bare er en homogen blanding. Og ellers så sørger samposten eller komposten egentlig selv for at generere den varme, den skal have ind i de her stakke. Til slut så pasteuriserer vi komposten, og det sker i sådan en kabine, som jeg står i her, der cirka er 30 meter lang. Komposten kommer op i en 3 meters højde, og så kan vi sætte føleren ned i jorden, så vi er sikre på, at temperaturen er oppe på de her cirka 60 grader over 10-12 timer. Det er en meget vigtig del af vores kompostering, netop fordi, at så kan vi sige, at vores produkt er fri for ukrudt, salmonella og andet skidt, som vi ikke vil have der i. Champost kommer altså til verden ved brug af naturlige processer. Det er også det, der er bærende gennem hele produktrækken. Det er, at det er grønt og bæredygtigt, så er det naturligt gødet, og så er det godt for miljøet. Tak fordi du så med.